velkommen tilbage til spilprogrammet Det er penge i banken. Det sluttede med 81% i tilbagebetaling i sidste uges comeback-program. Det må jeg selvfølgelig gerne ende i plus i den her uge. Og til at hjælpe med det, håber jeg, at Valencia er i hopland. De møder Villarreal på hjemmebane på søndag. Et lokalopgør. Og Villarreal vendte tilbage til La Liga med et brag og vandt 4-1 i den omvendte kamp. Der er således en del at revancere for Valencia, som dog også mentalt er et helt andet sted på nuværende tidspunkt i sæsonen, end de var, da de mødtes første gang. De har spillet 8 hjemmekampe under deres nye træner, eller nyeste træner, Pizzi, og har endnu til gode at tabe i en serie, hvor de blandt andet har mødt Bilbao og Atletico Madrid. De taber ikke på søndag til Villarreal. Og derfor spiller jeg ettallet på Draw No Bets, som giver en af hos Unibet. Så rykker vi til League 2 i England lørdag eftermiddag, hvor Torquay tager imod Newport på hjemmebane. Torquay har fået fornyet håb om overlevelse i rækken efter ellers at have set fuldstændig lost ud, men sejre i deres to seneste hjemmekampe har gjort, at de kun har 5 point til redning på nuværende tidspunkt. En af de to sejre kom mod Rochdale, som altså fører rækken, så det siger lidt om, hvad Torquay trods alt er i stand til på gode dage. Til gengæld har ingen hold samlet færre point i over de sidste 10 kampe i League 2, end Newport har, der er kørt helt af sporet. De er uden sejr 7 kampe i træk. De har kun en enkelt sejr i de seneste 15, men ingen i de seneste 7 udkampe, hvoraf 5 blev tabt. Selvtilliden kan ikke være stor, mens Torquay lå på blod. Derfor synes jeg, at odds 72 er et utroligt højt odds på en hjemmesejr. Og så lukker vi med ugens største oddsmæssige satsning, og jeg prøver ligesom i sidste uge et kryds fra League 1. Sheffield United tager imod Wolverhampton, og det er de to forsvarer, der ligger til grund for, at jeg prøver at krydse. Wolves har ligaens ubestridt bedste forsvar. De har kun lukket 23 mål ind i 36 kampe i dag. Så det er 8 mål bedre end det næstbedste forsvar. De har lukket færrest mål ind på både ude- og hjemmebane. Men det næstbedste forsvar på hjemmebane, det er Sheffield United i besiddelse af. Og de har måske ligaens allerbedste forsvar lige i øjeblikket. De har lukket 1 mål ind i de seneste 11 kampe, men ingen i de seneste 8. Med 2 så stærke forsvar kan krydset ikke ligge langt bag, og 33 finder jeg for fin betaling. Det var alt for den gang. Kan I have en rigtig god weekend.